Hvad så venner, og velkommen til en ny video. I dag er vi fandme taget til Randers, fordi vi er nede og besøge legenden ham selv. Legenden jeg snakker om her er altså Frederik Ibsen, og de af der kender ham ved netop, at han er verdensmesteren i naturlig bodybuilding. Men så ydmyg som han er, kan man aldrig få ham til selv at sige det, og no joke, hvis jeg havde den titel, havde jeg ikke sagt andet dagen lang. Men det er jo faktisk legenden her, og vi har jo faktisk arbejdet sammen i lang tid nu. Er det ikke op på... Jeg skulle sige 3 år. Ja, er det, det er der op 2,5 år, 3 års tid nu. Kun en gang vi mødes. Ja, og det er så gode venner vi. Ja. Men det er der faktisk mange, der ikke ved derude, at, at vi har haft et sindssygt langt samarbejde nu. Og jeg har fandme lært meget, så det har været en kæmpe fornøjelse, bro. Det var også, var det ikke? Det var inden du egentlig startede 4 år, var det ikke? Ja, det var det, helt way back. Helt bare gerne kom i god form og sådan, så det var sindssygt. Tiden går fandme hurtigt. Sindssygt. Så det var fandme fedt. I dag skal vi jo tage en session her, og hvad skal vi træne, bro? Træne push. Yes. Vi binder push, benene dæbte for voldsomt. Vi er sådan, vi er stadig dumt sådan lidt, ikke? Ja. God push session. Vi skal have noget klassisk flad bænk. Vi skal have noget skråbænk. Lidt god fly. Raises. Biceps. Klassisk god push, ikke? Ja tak. Ja tak. Så vi kommer til at tage jer igennem det hele. Vise jer øvelserne. Bare følg med. Det bliver sindssygt. Det bliver overdødigt. Yes. Luxus. Satans. Ej, jeg skulle også komme med kaffe fra skolen. Nej. Hæft, det er så godt ud. Ja, så kan være det set. Ja. Jeg skal altså have mig sådan nogle, bro. Hvor kan jeg købe sådan nogle hen? Det er bare kirken. Okay. Går der ikke mange, der går op med det i gymmet? Jo, det gør der, bro. Åh, det er skønt. Det er sindssygt, så mange, der går i de der virker. Men dem, der har ikke set sådan en anden end dig, faktisk. Nej, der er heller ikke så mange. Der. Det er den helt næste. Nå, er klar? Jeg er klar, bro. Kom. We was in the trenches, now look how we out here ballin'. Popped up in the max, now we floorin' in the fallin'. We ain't do a showin' like a year, now we tallin'. Did a pop-up shop and now we open up a store, yeah. Keep my foot on gas, and you know we can't be... Godt, det er det. Ej! Det er sindssygt. Hvem er stærk, mand? Jo, vi går sådan lidt rundt i køkken. Tulips in my twist. Han er boss like communist. No, I can never ever get back all the things I missed. But on that Monday, think you got the gist. Got your tulips. Det rykker godt nu, ikke? Åh, hæv. 60 sæt mere. Fuck, man. Det er 200 gram carbs, det her. Kom med. Er det ikke sygt? Det er sindssygt, det der. Det er alt sammen styrke, det går nok. Det er styrken, man. Got your tulips in a twist. Han er boss like communist. No, I can never ever get back all the... Kom nu! Yes. Godt. Det var helt fedt, det der. Hvad snakker vi med? Fuck. Tak, godt, man. Sindssygt. Godt, man. Lækker. Shit, man. Lækker. Der var sgu ikke mere der. Det er sindssygt at se sådan den kontrol, sådan, som der er i hele luftet. Det er sindssygt at se, bro. Det er sindssygt. Jeg kan bare se sådan, at du har den, men den bliver presset lige som den skal. Det er sygt. Så bare sidst fast. Så bare sidst fast. Der er ikke mere. Nej, det er det. Og mindre, så kan du begynde at gøre det, at du sprætter med røren op og ned, og du begynder at shifte alt for meget ud af. Ja. Rulle dine skulderblader. Måske kunne godt få den fra A til B. Ja. Måske. Men det er lort. Ja, det er lort. Hvad så næste gang? Ja. Hvad så næste gang igen? Så begynder du at gå ind i det der domino-effekt. Det er lort. Det er vi ikke interesseret i. Men det er faktisk sygt, fordi det der, det er sådan... Når jeg ser dig træne på den måde der, det der, jeg sådan, kan se sådan træningskvalitet, hvor meget det faktisk er, der, du ved. Fordi der er bare kontrol i alle reps og... Man skal arbejde på det, hvad fordi jeg er på det. Ja, det er det. Også fordi du slipper jo for, nu når du ikke laver de der ekstra reps, som bare er bullshit lort, så du minimerer jo risiko for skade og... Skade, det er en ting mere. Ja. Mange kommer til skade, du ved, sådan en skulderlort. Ja. Det andet, hvor du... Så bliver det så tungt, du ikke kan styre det mere. Du shifter ud, så er du heldig. Ja. Der er større chance der, hvis du holder kvaliteten. Ja, ja, ja. Så sådan en hårfin grænse. Jo, vi skal træne tæt på failure. Ja. Heller ikke beyond det. Nej, okay. Det er ikke nødvendigt. Det er god viden til folket derude med det der. Jeg tror virkelig. Det især for unge gutter. Man ser mange unge i hvert fald, ikke? Ja, ja. Og det er fair nok, sådan var det mig selv i sin tid jo. Det er det. Fordi mere tit bedre, tænker man. Ja, ja. Men det er mere sådan, det handler om at udnytte det, du har til rådighed. Ja, ja. Det er det mange har svært. Mm-hmm. Ja, det er rigtigt. Det er en rigtig incline. Ja. Mange af de der incline, faktisk også på hammerspring, de er nærmest tættere på at være mere flad bænk, fordi den er ikke rigtig særlig incline. Og rigtig mange, når det begynder, eller når det sætter sig i maskinen, så er rigtig mange de archer. Ja. Hvilket er okay til et vist punkt, men rigtig mange
overgør det, så er det nærmest faktisk bare bliver flad bænk. Okay. Det bliver flad bænk i stedet for truly incline. Ja. Okay? Ja. Så den er fordi den er ekstraordinær meget skrå, mere incline. Okay, ægte incline. Ja, ægte incline. Og også derfor egoet bliver træl. Altså det bliver virkelig sådan på, ikke? Du kan ikke løfte særlig meget. Fordi man ikke er den. Den der incline kan du løfte. Kan du køre 3-4 skive? Jo, præcis. Du kan prøve til at kunne mærke det her. Okay. Så husk, prøv ikke at arch for meget. Ja. Prøv at få røven lidt tilbage. Få, hvad skal jeg sige, det meste ryggen på sædet. Hold af den position, okay? Okay. Du kan også se, hvor meget incline er. Meget. Så det betyder lidt mere incline. Du skal nok holde lige præcis lidt længere ud her. Altså bliver det for narrow. Og så lad være med at tænke på, du skal ikke force dine albuer ind. Okay. Lad dem bare følge bag. Okay. Altså bevæge banen, okay? Ja. Du følger bare bevæge banen. Ja, lige præcis. Stille og roligt. Op igen. Der, og så op. Yes. Sådan der. Så følge bevæge banen. Følge bevæge banen. Yes. Og den der. Nice. Jeg kan allerede mærke, at jeg ikke kan løfte så meget i den her. Nej. Hoved mig. Jeg er ved at besvime. Læg fiskeøjne. Fuck, det der, det var genialt, bro. Jeg kan bare mærke mit hår, ikke? Det bliver nærmest tørre for hver rep. Bro, jeg kan sindssygt, man. Det var sindssygt, det der. Så syg en dobbelt. Nej. Det er skønt. Når jeg begynder at komme røvsnaps, så er det godt. Så ved man, hvad der gør. Jeg suger dig op i mig. Det er godt til os. Det var beyond failure. Fuck, man, du er presset den godt der, man. Fuck. Når froderne kommer frem, og man får sådan en tør spil i siden, så er det sygt. Ej, det var hjertet, det tændte der, man. Altså albuerne følger kablens retning nogenlunde. Ja. Det er lidt bredt, så det er lidt sværere. Okay. Cirka der. Og så er jeg bare foran. Fuck, jeg får as. Tag lige 6 minutter op. Det er en dobbelt whopper. Det er det der med, at du bøjer albuen ned mod hagen. Ja. Sænker albuen ned, kan du se det? Så det skal ikke være sådan noget her. Nej. Men mere, du skal huske, at du laver albuebøj. Okay. Så det, prøv at se. Ah. I takt med, at albuen sænkes frem ned. Okay? Ja. Kom så med. Tryk. Nice. Pres. Blot. Ja, okay. Så er vi fandme kommet tilbage til Aalborg her, og jeg fik filmet både en outro og en video, hvor mig og Ibsen vi flexede sammen. Men den mand, han er jo kæmpeøren for mig til at ligne en, der slet ikke træner, så det kunne jeg sgu ikke dele med. Nej, det passer selvfølgelig ikke. Begge filer er desværre gået tabt. Så jeg bliver nødt til at lave en auto på den måde her. Men det var en kæmpe fornøjelse at træne sammen med ham. Og jeg håber også, at I har nydt den her video. Hvis du har det, så husk selvfølgelig at like, subscribe. Og så glæder dig til fremtiden, for der kommer sindssygt mange videoer herfra. Let's go, man.